Hej med jer, folkens, og velkommen tilbage her til Shamasu-kampagnen sammen med Saki, hvor vi altså er fuldt i gang med at konvertere over til kristendommen. Som jeg altså kan se her, så er vi i gang med at sprede vores kristendom til de forskellige byer lige her oppe i venstre hjørne. Der kan altså lige ane, at de fleste af vores byer nu er så småt ved at nå de 20-30%. Det betyder, at vi er så småt ved at være over den her krise her, hvor vi altså er i gang med at sprede kristendommen ud over hele Japan. Jeg har siddet og kigget lidt på det, og jeg tænker, at det første vi gør, det bliver, at vi angriber bussen. Derefter så kan vi altså rykke frem, forhåbentlig. Vi kunne også prøve at lave et blitz-attack ind mod shogunatet, så vi får fat i... Er det... Jeg kan aldrig huske, hvilken en af dem det er. Jeg tror, det er den, der ligger herinde i den her provins, lige her. Yes, de Ashikaga Shogunat. Derinde ligger det der superfort der. Så vi kunne jo også bare lave en mega her herude fra Shoko, den gamle Shokopo ø, og så rushe ind, og så måske eventuelt tage fortet derinde. Der er mange muligheder, men jeg tænker, at det første vi gør, det er, at vi trækker os igennem her op igennem fra bussen af, fordi jeg er i gang med, og vi vender lige skuden med de to dyvtager, vi sendte afsted i sidste tur, med Nodachi-samurajerne. Jamen, dem sender vi altså tilbage til Samutsa, eller Satsuma, fordi at vi bruger den her flåde her til at sejle dem op. Det er meget hurtigere, i stedet for at de skal løbe igennem vores land. Jeg har også lagt mærke til, at fordi vi nu har denne her bandit herover, jamen så har vi adgang til de her Nanban Trade Ships. Og det der er det super fede ved Nanban Trade Ships'ene, jeg synes det er sjovt at sige, Nanban. Ja, der har vi altså cannons, som I kan se, der står Cannon Range 600. These European merchant ships is armed with powerful cannons as defense against pirate raids. De kunne være rigtig sjove at prøve at bruge i en kamp, men jeg har også fundet ud af, at jeg troede, fordi at jeg havde The Red Seal Company deroppe, jamen så var det en worldwide buff, og det betød altså så, at jeg kunne få lov til at bygge den der, The Red Ship. Det kunne jeg så ikke, fordi at det betyder åbenbart, at den skal ligge i samme provins. Så det vi prøver nu, det er, at vi heroppe prøver at smadre vores Pirate Fortress, og så prøver vi at bygge en dry dock, og så prøver vi at se, om vi kan bygge et Red Seal derop også. Sådan så vi har det to steder, sådan så vi kan få Nanban psykopatskibene ud, og de der European Red Seals og alt det der lækker noget der. Yes. Her der er vi også i gang med at bygge nogle nye archery ranges og få powder makers. Fordi når vi bygger den her powder maker, så kan I se over til venstre, at vi får matchlock samurais og firebomb throwers. Det kunne være rigtig skægt at prøve. Så det er egentlig det, der er foregået her, mens jeg lige ikke har filmet. Så jeg håber, at I er klar på den her dagens episode af vores Shogun Let's Play. Godt. Først og fremmest, så står vi heroppe med en lille hær. Ikke nok til at tæve den mega hær, der er herinde i bussen. Så det er altså derfor, vi er i gang med at prøve at rekruttere. Lad os se her. Vi skal lige sørge for, at vores Donner Nere, han er der. Vores Daimyo, han sidder lige nu i Bungo. Og vi har en søn herovre, der var i gang med at rekruttere de her episke kavalerister, og det har han sådan set gjort, så vi skal egentlig bare have gjort det der, og så skal vi lige have taget, hvad er nemmest for dig? Er det bedst, at du bevæger dig? Nej, for så langt kan du ikke gå. Så vi stiller skibet herover, og så tager vi dig og alle dine Spears of Psychopatland der, og så går du derned. Så må du ikke bevæge dig mere, men det betyder så, at du må bevæge dig. Lad os sende ham herop. To ture, før de kan komme derop. Det er super lækkert. De har de her Yari Cavalry Hardcore Cavs, og så den her the super et eller andet dude her, en hero. Du gemmer dig derinde, i tilfælde af, at vi skal derover. Og vi er så småt ved at få styr på de her små... hvad hedder det... byer, som jeg sagde. Vi skal til at predicte, at vi får kun 3 food. Det betyder, at vi snart skal til at prøve at opgradere nogle flere af vores fields, for ellers så kan vi ikke gøre så meget. Og det betyder, at vi skal gå efter den der meget snart. Jeg vil dog gerne have ned og have fat i min Shamusu Heavy Gunners. Så det kan godt være, at vi prøver at se, hvor længe vi kan holde den. An end to fighting does not diminish us or you.
It shows prudence and honor. Your words, Lux. Du ikke betale, så er der ikke fred. Det koster noget. Hojo og Takeda er nu i krig med hinanden. Det vil sige, det går jeg ud fra, er de lyseblå og de røde. Takeda var jo egentlig den klan, der... Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, fordi at... Det, men Takeda var en af de største klaner, ved jeg i hvert fald, i det her tidspunkt på... I den japanske borgerkrig her, hvor de altså kæmpede om shogunatet. Der ved jeg, at Takeda var altså dem, der endte med at være en af de største. Jeg ved ikke, om de vandt. Men de var i hvert fald dem, der var en af de mest frygtede klaner, for de var meget, hvad hedder det, barbariske og ruthless, som det hedder. Jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder på dansk, men de viste ingen noget i kamp. Var du svag, så blev du slået ihjel. Lad os se her, om vi kan bygge et... Det kan kun bygge warehouse. Hvad leder du til? Du leder så til Red Seal Company bagefter. Du leder til et merchant colony, og derfor leder du til Red Seal. Godt, det er den, vi bygger. It will take some time, boys, but we will get that ship nonetheless. Lad os lige se her. Vi skulle lige prøve at flyve herned. Og så skal vi have sådan en af dem. Skal vi da? Skal vi da? Vi skal have der sådan en der. Hvad for en bygning var det? Det var den her, og så vil jeg have en... Lummelummelummelum, hvad var det, jeg ville have her? Var det en... Nu kan jeg ikke huske det. Vi kunne bygge en gambling den, just for the lulz. It makes the happiness and makes more money. Library improves the witch of the chi. Vi har allerede fuld på vores choices, boys, choices, lots of them. Light cavalry kunne vi selvfølgelig bare gøre og så bygge en. De lyder vilde, de der Tokugawa. De havde vist, de var vist også rimelig store i virkeligheden. Nå, lad os se her. Hvad byggede vi herinde? Powdermaker, og så lad os bare bygge en sort skål her. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Sådan der. Vi går lige derned. En tur mere, så har vi nogle flere dojos. Og lad os se her, vi havde bare en missionary her. Og han er fuldt i gang med at konvertere dem, og de er glade som bare fanden herinde. Så vi kan tage de her to, Nadochi Improved Superior Melee. Improved Melee? Det var selv at få det japansk, men det lød godt, ikke? Haha, hvor er det der? Det giver tonen videre, folkens. Se, det gode jo ved, at der ikke er så mange klaner tilbage nu i spillet. Det her, turene går ret hurtigt. Hvad står der her? Enemy ships raided a valuable trade route belonging to our clan. They must be destroyed. Det der er til her, der lige tror, han er smart. Nej. Nej, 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 nej. Så f*** af med dig. Din æbberbøv, kan du komme ud? Homer, flyt dit skib. Mira, Tono,
Han blokerer hele den der, så vi kan komme forbi. Din store, fede ged. Susume. Han raider vores derop. Det går jo ikke, folkens. Må vi jo bygge to af dem der. Hvad gør vi her? Vi bygger og bygger og bygger og bygger og masser af bygger. Og vi skal nå til vores endemål inden den 1580. Og der skal vi hold Kyoto. Det er faktisk det sidste, vi mangler. Og så skal vi have nogle flere provinser. Så that's all good. Det skal vi nok nå. Vi skal bare rushe igennem her. Og herned til. Og skal vi ind og have Kyoto, som ligger herinde med shogunatet. Der kan vi lave eventuelt en trash stack full army. Og håber på selvfølgelig, vi vinder den her gang. Vi skal bare lade være med at bruge alt for lang tid på ingenting. Hvordan ser det ud her? De bliver ved at blive lidt mere glade for os. Vi har en enkel katapult. Jeg kunne faktisk godt tænke mig, at vi havde en katapult mere den her der. Hvordan ser det ud hernede? Vi er stadig i gang med at rekruttere kanoner. De bliver episke. Godt nok står der, at these breech loading cannons rest upon bags of rice and are used to pummel enemy walls during siege. Ja, nu må vi se. Ellers så skulle vi lige herned, og så skulle vi flytte på de her banditter, og de skulle derind i. Hvordan ser det ud der? De er stadig glade. Så det er fint nok. Vi burde også bare lige tage vores normale samuraier med. Og så er de en lille smule utilfredse her, men det er fint nok. Det fikser vi lige med et par bønder. Så tager vi den her skib her, og så sejler vi først og fremmest lige herop for at tjekke, hvad foregår der herop. Er der nogen, der har den trade note der? Der er en, der har den trade note der, og han er the trade with the Chinese Empire. Sake. Who's Sake? Sake. Det er de der... Okay, det er de der orange nogen der. Det dem kunne vi jo sådan set faktisk tæve, og så kunne vi tage den der trade note. Så har vi alle de fire trade notes i bunden af kortet. Men vi skal altså herover med vores... dudes. Og vi sejler herhen. Hiro-dase. Sakai. Honinani. Hotano. Date. De har to tabers. Fire tabers. Tre taberskib. Der. Det er fint nok. Bare lad dem gøre det. Så giver vi turen videre. Nu bliver det vinter. Så ser vi, om de flytter sig fra den der åbning der. Date flygtede i hvert fald væk med et skib og samlede et andet, eller hvad de gjorde, det ved jeg ikke, men de raider vores trade. Yes, godt. Deadly and terrible. These huge cannons cause significant damage to buildings when placed at range. Oh no, we have failed to accomplish it. Losing advantage that might gain our success. No. Det er ikke noget at gøre ved. Vi bliver raided mange forskellige steder. Det betyder nu, at vi kan tage det her. Vi stiller os der, sådan, så de kan stadig komme forbi. Og så tager vi vores lille flåde her, og så sejler vi herop. Vi sejler faktisk herop. Så tager vi flåden her, og så angriber vi de to skibe der. De flygter. Det havde jeg også regnet med, de gjorde. Må jeg få min kamera tilbage? Nej, de skal lige sejle jorden rundt, før vi må det. Aha! Så sejler vi herop. De bliver holdende. Det er en auto-resolve, folkens. Og lige lidt lags. Get out of my trade, you bastard. Og de skal lige sejle jorden rundt, før jeg får kameraet tilbage. Sådan der. Oh, the lags. Må jeg klikke på mit skib? Sådan, der var lige de sygeste lagspikes. Lad os se her. Vi kan sætte vores tropper af... Der! Og kan du så stadigvæk sætte dine tropper af der også? Det kan du. Sådan der.
Så har vi altså fået sat vores hardcore dojos, Nodachi Samurais, og vores super episke Yari Cavalry. Så har vi den her kanon, der, eller katapult, der er på vej ind i den her, her, og så skal vi til at skifte lidt ud her, men det ser godt ud. Lad os se, hvad har vi hernede nu. Vi har den første kanon. Og I så på den video, der lige var lige før, at det er altså ikke nogle kanoner, man har hjul på. Det er nogle kanoner, der ligger fast. Og det betyder, at når de er placeret, så kan de ikke flytte sig. Det ville også være alt for OP, hvis vi allerede havde kanoner med. Men det var ikke unormalt i 1500-tallet, at man havde faste kanoner. Det var altså en kanon, man placerede, og så stod den der. Det kom først lidt senere, at man fandt ud af det der med, at man faktisk kunne bygge et chassis til det her, den her kanon her, der så gjorde, at man kunne flytte på den. I skal huske på, i 1500-tallet, der var de her altså de tidligste kanoner, man altså havde. Det var først, når vi nåede de der 1600-1700-tallet, hvor man for alvor begyndte at bruge kanonerne og sætte heste og hjul og alt muligt andet på dem. Vi er altså stadig i middelalderen, betragtet den sene middelalder her i 1500-tallet. Det er meget sene, late middelalder. Lad os se, hvad kan vi gøre? Vi har 2.000 spir, vi kan bruge på et eller andet. Er der noget, vi kan opgradere, der vil give mening? Vi kunne opgradere vejen hernede. Vi kunne også opgradere nogle af alle de her sindssyge ting her, fordi vi kan jo altså bygge Gunpowder Mastery. Så kan vi altså bygge Matchlock Asegardo. Vi kan opgradere den, så får vi en Metzger mere. Vi kan få den der, vi kan få den der. Armory, Hunting Lodge, Dojo, mange sjove ting vi kan få her, Proving Grounds, hvad kan vi få herover? Dojo, Rice Exchange, Consumes Food, det er ikke så godt, vi vil gerne beholde det food vi har i overskud, og herover har vi en encampment, vi kan gøre rigtig mange ting med de der, men ved du hvad, vi gemmer de der penge tror jeg lidt der. Og så ser vi lige på, hvor lang tid var der, før vi fik de her to banditter herover. 2 ture. Det er fint. Og vi skal lige have rekrutteret ham der. Han kommer frem om 1 tur, og han er klar om 3. Ja. Choices. Jeg tror, vi giver turen videre. Og der er til igen gået ind for Raid Wars. Raid. Asai bruger lige en del tid. Det er altså dem, vi kommer til at frygte allermest, tror jeg. Det er de lyserøde, eller lilae er de nok nærmere. Der var de. Primarily used for chasing down smaller ships. Their sails make them much faster than other vessels of their size. But a small crew leaves them vulnerable to boarding attacks. Yes. Så det her, det er altså et skib, der er tættere på det skibe, vi kender med sejl. Men som han lige sagde, så er de altså farlige at gå i nærkamp med, fordi de er bygget til at skyde ting ned. Det betyder, at vi sejler herud nu, og så tæver vi dem der. Og han bliver holdende, og jeg tænker, at vi skal ind og se, hvad det er for nogle skibe, vi har her. Så vi lige får en battle her i den her episode her, fordi jeg kan se på timeren, at vi er så småt ved at løbe tør for tid. Det betyder, at vi hopper herind og kigger på vores 2 nye skibe. Her er vi så inde i battlen, og I kan se, at her er vores skibe. Der er en lille flot tissehytte, eller hvad det er, ammunitionshytte. Så er der en lille sang. Okay, så jeg havde faktisk lidt, jeg tror jeg har misforstået lidt det han sagde, fordi han sagde at de her var gode til at trade ships ned, men de var ikke gode til boarding. Det må være en fejl, eller også er det fordi de har lavet det om her i Daftmod, fordi jeg kan altså se 92 nærkampssoldater og 13 archers på den her. Så det må være en fejl. Det betyder altså så at vi rykker fremad. Nu har vi hørt på musikken der, og de er i gang med at deploye nu. Det er super. Vi spoler selvfølgelig fremad her. Vi skal jo selvfølgelig nå at jage ham derned der. Og han kommer efter os. Og han holder stille i vandet. Og han får nogle reinforcements.
dernede fra med 19 mand ombord, og der er der altså 11 mand ombord. Så lad os se her. Vi kommer sejlende nu med fuld smadder. Og vi har selvfølgelig tænkt os, at vi skal borte dem der. Så det gør vi. Cinco da day. Let's go. Ni mand tilbage. Og de er allerede ved at tænke på at flygte deres vej. Det er fint, så lad os bare gå efter dem der. Jo, Kaidesh. Bort dem, boys. Jeg ved ikke lige, hvad I laver, men det ser ikke helt smart ud. Og 7 mand tilbage. Resten bliver nærmest skudt i stykker, jo, inden vi når frem til noget her. AI'en on this. Kom så. Kill dem. Åh, de har flygtet nu. De router. Kill dem, boys. Bort det der skib der. Let's go. Og de er surrendered. Okay, det betyder så, at vi kan sejle herop. Let's go. Der kom en hook der. Får vi lov til at board dem? Eller sejler vi bare rundt om dem, som vi plejer? Der er 15 mand tilbage. Vi sejler bare rundt om dem. Nu tænker de på at flygte. Wavering routing. Continue. We want them. We don't want them to run. Kill them. 7 mand tilbage. Sådan der. Decisive victory. Okay. Lidt en kedelig battle, men sådan er det. Vi var så ikke interesseret i den der, så det leader vi, og vi tog lidt skade, men det var absolut ingenting, vi tog skade af jo. Godt, så betyder det nu, at vi kan lege lidt med vores soldater her. Lad os se her. Vi skal i hvert fald lige tage ham der. Han kan lige gå herhen. Og vi vil i hvert fald have 4 af dem der inde i hæren. Hvad har vi så nu? Vi har 2, 4, 6, 8. 8, 10, 12, 14. Okay, så er vi næsten fuld her nu. Det vil sige, vi tager i hvert fald 3 af dem her ud. Og så tager vi 3 af dem her derind. Så nu har vi det, jeg tænker, skal være vores main attack army. Så har vi vores secondary her. Og vi skal selvfølgelig have en dojo dude. Jeg tænker, hvordan ser den her by ud? De er 2 happiness. Vi rekrutterer lige 2. Oh boys, look at this. Vi rekrutterer 2 af dem der, gør vi så. The Matchlock Samurai. Bum, bum, bum. Dem skal vi have altså have et par stykker af. Det bliver vildt. Herover der er vi altså i gang med den der. Og vi skal have Red Seal Company op at køre. 7 ture går der godt nok. Desværre før vi har den. Men vi skal have den. Og så brugte vi altså alle vores penge i den tur her. Romedio. Så har vi altså bare skibe for the epic win lige her. Lad os se her. Hvad har vi her? De har taget en lille smule skade. Der er altså de der, der er til noobs deroppe, der er altså stadigvæk besieger vores trade. Dem tager vi så lige efter selvfølgelig med fuld smadder. Brutsch! Turbo-sejlning her. Kan vi stadigvæk nå dem? Det kan vi. De kan ikke få lov at stikke af den her gang. De skal bare ned med nakken. Turbo! Og en auto-resolve der. Så er det overstået. Væk med dig. Du skal ligge der. Okay, det der, det er meget modigt, at du er gået ind for at lave et attack her på Haki. Stadig det sjovt, at Sakai her har valgt at gøre det der. Det lader ikke til, at der er nogen, der er gået ind i Kyojo endnu. De er stadigvæk levende. Det er spændende. Hvad skal vi gøre? Ja, det er som om, at mit spil har fået speed lige nu. Jeg ved ikke lige, den har taget en stor fed speedpille, og så er vi bare klar til at sejle derudad. Jeg tænker, vi skal lige have ham her ombord. Jeg vil helst gerne vente 2 ture. Men her har vi altså vores Nanban trade ship. Folkens, jeg kan ikke rigtig vise jer det på anden måde end lige sådan her. Og ja, det er altså rimelig nice. Cannons. Og der er Siemens. Hehe, ombord. Til jer, der ikke ved, hvad det både består af, eller betyder på flere forskellige blanks, jamen, så kan I jo lige undre jer over det.
Det er i hvert fald sjov. Hvis man er 13. Eller 14. Eller 15. Eller bare teenager generelt. Lad os se her. Vi kunne godt bare løbe ind og angribe ham. Jeg tror, vi venter lidt dog. Den her provins her, de er sindssygt glade. Så vi kan lige så godt måske rokere lidt her. Så hvis vi nu er smarte, så tager vi lige de fire bøller her og løber herop. Så bliver de meget utilfredse. Så tager vi altså lige de tre bøller herinde og løber derover. Og så bliver de glade. Og så er de stadigvæk glade. De er mega happy dem her, fordi de... kristendommen, det er bare det bedste. Og så gør vi sådan der, og så tager vi altså lige og samler den her der, så har vi den sådan trash arm, lille trash stack arm der. Og hvis vi går herned, jeg kigger lige på timeren. Vi har stadigvæk lidt tid endnu her i den her episode her, af det vi skal nå. Jeg overvejer altså stærkt, om vi skal bygge en invasionsforce, jeg skulle lige finde ordet her på dansk. Om vi skal hoppe ind i Zetsu, og så gå direkte ind i Kyoto. Folkens, det er altså det, der bliver op til jer at bestemme her i slutningen af den her episode her. Så I skal gribe til tasterne lige nu, mens I ser slutningen af den her episode. Skal vi lave en lille invasionsforce her fra den nyinvaderede Shimazu-ø fra den gamle Shokobo-klan, hvor vi altså tager her fra Avachi, eller hen fra vaskemaskinsfronten her fra Sanuchi, skal vi altså lave en invasionsforce og gå herned i Zetsu, og så ind og tage The Shogunate Capital. Er det det, vi gør? Eller går vi den lange vej herop igennem, og hele vejen ned igennem landet, og tager alt, hvad vi kan? Det er nu op til jer. Hop til tasterne ned under videoen. Skriv i kommentarfeltet, hvad er vores næste træk? Folkens, det var alt for nu. Jeg håber, I har hygget jer her i Shimazu-kampagnen sammen med Saki. Det kan ikke laves om. Husk at like videoen. Husk at subscribe. Vi ses næste gang. Husk, der er masser af andet content lige her på kanalen. Blot klik på nogle af de videoer, du ser nu her på skærmen. Som jeg allerede har sagt, vi ses meget snart. Hej hej.